Hej hej, mit navn er Brian, du lander på den danske brumbasse i min kanal. Velkommen til. Jeg vil gerne starte ud med at sige utrolig mange gange tak for den måde, man har taget imod min, hvordan jeg lærte at pifte video. Og den kan man så finde op i kortet heroppe. Heroppe, der, et eller andet sted, der. Og det næste, jeg så vil trække, det vil jeg gerne sige, altså jeg synes, det er utrolig fedt, at den blev taget så godt imod. Fordi jeg i princippet ikke var klar over, at folk gerne ville lære at pifte. Så sidder jeg ude i bussen en dag, og så sidder jeg og tænker på, hvad kan jeg egentlig lave, hvad kan jeg egentlig lave, hvad kan jeg egentlig lave? Fordi jeg har ikke så meget andet at lære jer end inden for det her piftning. Jeg ved ikke, koldbøtter, vævemøller og den slags, det er der nok andre, der kan finde ud af. Så det tænker jeg, det gider jeg ikke rigtig at rode med. Derimod så tænkte jeg til mig selv, hvad kunne jeg godt tænke mig at lære jer? Jo, for jeg sidder ude i bussen en dag, og så er der en, der kommer ind fra skolen og spørger, en af de her skolebørn, jeg kører med. Et skolebarn, der kommer ind, og så siger han, Brian, prøv lige at se, hvad jeg har med, og så viser han mig papirsfly. Det er bare mega fedt papirsfly, det her, siger han så. Så siger jeg, jo. Det er vel nok, hvad kan det? De kan flyve, siger han så. Så siger jeg, jo, men kan det lave loops, eller kan det lave sådan nogle twists? Kan det lave styrtdyk, eller kan det lave bløde landinger, eller? Nej, det kan bare flyve på hende. Nå, tænker jeg så bare så til jer. Det lyder da ret kedeligt. Hvad med, at vi så eventuelt sørgede for, at I fik en mulighed for at lære at lave et papirsfly ud over det her papirsfly, hvor du er det spidst, som Jet er, og det er sådan. Hvad så med at lære at lave et anderledes papirsfly, tænkte jeg så. Så tænkte jeg, det vil være en god idé. Det vil jeg gerne lære jer. Så her kommer mit papirsfly. Altså, standarden kommer først, og så kommer der efterfølgende et papirsfly, som jeg lærte at lave, dengang det jeg var knægt. Det er jo sådan her. Nu skal jeg se, om jeg kan få det her papir skiltet. Sådan her. Et stykke papir. Yep. Bukker den på midten, ikke? Nu har jeg jo sådan lidt OCD og sådan lidt... det ved jeg ikke, om det er rigtigt. Men... jeg kan godt sidde her og fedte lidt rundt med det et stykke tid, fordi jeg gerne vil have det til at ligge lige. Det er ikke altid. Det er lige nemt. Nej, det er ikke sjovt. Og når vi så har den der bukket på midten, så deler vi den så op igen, eller åbner vi den op igen. Så knækker vi lige den her ind til siden her også. Sådan her. Den kender vi vel et eller andet sted alle sammen, den her, tænker jeg. Og hvis man ikke gør det, så er det her en mulighed for, at du har en mulighed for at følge med nu her. Ikke også? Fantastisk. Se, så bukker vi den lige en gang mere, fordi vi skal have en special job. Jeg ved ikke, hvor mange gange det egentlig er muligt at bukke den. Det har jeg ikke gået så højt op i. Jeg mener, det blev vist ikke til flere, dengang jeg var dreng. Dengang det sådan. Det var fordi, vi kendte ikke de der stealth fighters, dengang jeg var dreng. De kom først under golfkrigen. Ej, det kan ikke passe, det kan ikke passe. Nå, anyway, anywho, anyhow. Så bukker man den på midten. Sådan der. Og så lægger man den ned til den kant der. Og det gør man så lige hele vejen ud, sådan der. Og man skal sørge for, at linjen lige er skarp. Altid skarp linje. Det er det bedste at arbejde med. Og så kører man lige den her ned til den der kant der. Den er der et eller andet sted. Sådan. Og igen, vi får lige nogle skarpe linjer ved at køre neglen på her. Det bliver så godt. Sådan. Sådan kender de fleste af os vel et eller andet sted en jetjær, ikke? Papirsfly. Så gør vi lige det. Sådan der, det er papirsfly. Men da jeg var knægt, der kendte jeg et andet papirsfly også, som jeg synes er mega fedt. Og jeg vil gerne lære dig det faktisk, hvis du ikke kender det. Hvis det er det eneste papirsfly, du kender, så kommer her altid mulighed for at kende et andet papirsfly. Og det gør vi simpelthen. Vi tager papiret og trækker hjørnet her ned på siden af det her. Sådan så vi får en pæn streg, der går midt hen over papiret. Sådan der. Så får den lige en skarp kant hernede af.
Sådan her. Jep, og sådan en mantel laver vi så ned til det punkt, vi har hernede. Fra den anden side af, selvfølgelig. Sådan der. Det gør vi igen med neglene. Nu har vi så et kryds. Skal vi se. Ja, vi har et kryds der midt på. Det bliver så godt. Så tager vi lige og kører den her ind til der. Og så tager vi simpelthen trykker. Vi skal faktisk have de to hjørner her til at mødes med det her ude. Så det er det, vi gør. Det er, vi gør sådan her. Det er der nogen, der kender til, hvis man har prøvet at lave en papirsfrø, for eksempel. Sådan der. Det gik ikke, som jeg gerne ville have haft det. Det er blevet lidt skævt. Så tager vi de her spidser her og lægger op til. Sådan der. Og vi tager den her spids her og lægger op til. Og så sidder du og tænker, hvordan kan det der nogensinde blive papirsfly, Brian? Jamen, ved du hvad? Det gør vi faktisk allerede. Vi begynder allerede at se formen på flyet her. Sådan der. Så tager vi lige og kører neglen hen over der, og neglen hen over der. Så tager vi lige og bukker den der baglands der. Så den kommer ned og ligger akkurat man til. Sådan der. Og her tager vi simpelthen lige og bukker midt på. Sådan der. Så den kommer herop og lægger vinge mod vinge. Sådan der. Jepper. Lige præcis. Så tager vi igen og folder den modsatte vej, fordi det skal jo gerne blive en flyver, ikke? Så der tager vi det kant, eller det hjørne der, og lægger her ned til. Det må faktisk gerne gå lidt over. Det vurderer man selvfølgelig selv. Men sådan som jeg husker det, så var det sådan der. Den kant, det hjørne der mod hinanden der. Og så skal man lige passe på, at den ikke bliver alt for skæv, fordi så kommer den nemlig til at flyve dårligt. Det er en papirsflyver, og den tager altså... hvordan du får den foldet, afgør din flyvningsstil. Men den flyvningsstil, den kan vi redde. Vi kan redde den delvis. Vi kan stadigvæk ændre lidt på flyvningen ved at gøre noget, jeg gør her til sidst. Jeg skal lige vente og se. Sådan der. Så har vi simpelthen papirsflyver her. Så tager vi lige ude på siderne her, og så folder vi lige en centimeter op, tænker jeg. Sådan rundt regn en centimeter, ikke? Det gør vi begge sider. Sådan der. Upti. Nu har du en papirsflyver. Og fordi at du har en tung næse herude, bevæger den så anderledes end andre fly, som du er vant til. Du kan så tage en saks, ikke? Og så kan du lave det, der hedder flaps. Det gør du ved at klippe her. Og klippe her. Og der skal du også passe på med, hvor langt du går ind. Så kan du bukke dem her opad og bukke dem her nedad. Så kan den både lave loops, og den kan dykke, og den kan cirkulere på den her måde. Alt det kan du få den til ved, for eksempel det her, så laver du loops. Ja? To af dem op, loop. En af dem ned, og en af dem op, så får du den til at dreje sådan her. Den her, der får du den bare til at styrt dykke. Sådan der. Så kaster du den frem her, så gør den bare sådan der. Så det er en af... Det er et papirsfly, hvor du faktisk kan noget med. God flyvning! Hold den flyvende! Mit navn er Brian. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende!